Michael er regnskabschef i en større virksomhed, der er travlt. Derfor bliver det hurtigt kritisk, hvis der kommer en uventet opsigelse, en sygemelding eller ved barsel og i ferier. For ikke at tale om ekstra travle perioder som årsafslutningen, hvor der tit er brug for ekstra hænder. Godt, at Michael kan leje en medarbejder hos Assets i den slags situationer. Assets har erfarne folk inden for regnskab, løn og HR. Der kan starte op med kort varsel og gå i gang med det samme. Aftalen er fleksibel, så han kan skrue op og ned for timerne efter behov. Og han betaler kun for de faktiske timer, hvor medarbejderen arbejder. Vil du også leje en medarbejder? Så læs mere på assets.dk/leg-medarbejder.